怎么样？
Du lukkede mig af. Ja. Ah. Jeg blev lukket ind i den bande. Ja. Hvis du får 5 sekunder på den der, så kører jeg aldrig her med. Det tror jeg ikke, jeg gør. Så får jeg den der op, mand. Hvad laver du? Hvorfor kører du ind? Du bokker mig jo væk. Ja? Du kører mig jo ind, eller hvad? Jeg får smadret fuld den der ræse, mand. Jeg kommer aldrig videre, jo. Jeg har også brug for sådan en kamera, der er helt bare 10 minutter. Så er der bare tilbage. Hæ?